Godt. Så vil jeg sige hjertelig velkommen til alle sammen. Jeg er meget glad for at kunne byde velkommen her til et arrangement af Taktisk Kommando. Henrik Dam. En velkomst til Arvidsen, tidligere chef for Flyvestation Tórshavn. En velkomst til formanden for fagforeningen CS, Jesper Hansen. Og jeg vil også gerne byde velkommen til de færøske myndigheder, som har repræsentanter fra Landsstyreområdet for udenlandsanliggender. En velkomst til borgmesteren for Tórshavn. Og sidst, men ikke mindst, en velkomst til Rigsombudsmanden på Færøerne. Anledningen november 2010, altså i dag, officielt ophører med at understøtte og facilitere har været en del bevågenhed omkring. Det vil jeg ikke komme videre ind på. Jeg vil derimod se fremad og sige, at selvom de såkaldte NATO-opgaver, i hvert fald luftmilitære NATO-opgaver, er slut, så er det vigtigt for mig at understrege for alle, der er her i dag, og ikke mindst selvfølgelig for færingene, at Færøernes Kommandos opgaveløsning omkring Færøerne på ingen måde er slut. I det vi kalder vores nationale opgaveløsning i rammen af rigsfællesskabet, den fortsætter helt uændret heroppe. Vi har et inspektionsskib heroppe i 365 dage om året, og vi har et Challenger overvågningsfly heroppe i ca. 104 timer om året. Rent faktisk så hænger Challengerflyet op over os lige nu og laver overvågning over hele den færøske fiskerizone. Og lige nu ligger inspektionsskibet Triton i Vestmannarsund med 60 folk ombord og laver deres form for overvågning og opgaveløsning heroppe. I øvrigt er det en besætning, der lige er mødt, og de ligger og kører det, vi kalder forskole, hvor de træner ud til søs. De kører det på dage i havn, hvor de kører den indledende træning, og så træner de til søs, og så vil de være på stationstjeneste heroppe og lave overvågning og suverænitetsævelse indtil en gang i januar måned. Det jeg egentlig også prøver at sige, det er, at selvom vi lukker noget her, som vi har løst for NATO, så alt det andet, det er i princippet uændret, og Færøernes Kommando lukker altså ikke i dag, hvis man kunne foranlediges til at tro det. Dansk Forsvars omkostninger ved tilstedeværelse heroppe vil også fremover cirka andrage 160 millioner kroner om året, og det er der ingen planer om at ændre på kort sigt. Med denne indledning vil jeg gerne give ordet til chefen for Flyve- og Taktisk Kommando, og når vi er færdige her, så vil vi gå over i apparatrummet officielt og lukke ned for udstyret, så vi helt definitivt har lukket for servicen til NATO. Tak.